2 millioner kilometer. Hvordan får du dit traktionsbatteri i din elbil til at holde i 2 millioner kilometer? Det spørgsmål det vil jeg forsøge at give dig et forsigtigt svar på i den her video. Fuld disclaimer. Det her det er en reklamefilm for autobranchens udviklingscenter, men jeg siger ikke noget i den her video, jeg ikke ville have sagt, hvis jeg ikke havde fået penge for det. Her har vi Sølve og Morten og I to I er jo efterhånden blevet husmands eksperter på min kanal, Billa TV. Tak fordi I måtte komme. Velbekomme. Morten, det her det er Autobankens udviklingscenter. Ja. Hvad er det for et sted? Det er et godt sted. Det er det her, hvor <laughs> Sjov nok. mekanikere de tager op for at blive opkvalificeret i nye teknologier. Og mm. det er jo super spændende, det går stærkt. Så vi øh, sørger for at ruste dem bedst muligt til at tage imod de her nye ting. Det er jo sådan, at da jeg var her sidste gang, hvis man ikke har set den video, så tjek den. Jeg linker lige til den op i hjørnet, hvor vi jo talte sådan elbiler generelt. Så fik jeg også støbt jer to som sort bælte i elbiler. Sølve, hvad, hvad foregår der på en, en, ganske almindelig dag her på Autobrankens Udviklingscenter? Det kunne være at holde kursister på et kursus, hvor de gerne vil dykke ned i teknikken på en, på en elbil. Vi går i dybden med fejlfindingen på en elmotor, hvordan virker en elmotor. Det kunne være en batteripakke? Hvad gør vi med fejle batteripakker? Hvordan håndterer vi det? Alt det omkring elbilen. Det er sådan, som dagen typisk ser ud i dag. I den her video der skal vi snakke batterier, og ja, i særdeleshed selvfølgelig batterier i elbiler. Hvad er det, I har, I har legnet op her foran? Jamen, vi har prøvet at være i, i gemmerne og så finde et, et bredt udvalg af, af forskellige batterier, som vi, som vi har liggende. Så det er alt fra vores cylindriske celle til en prismatisk celle, til poser, til, til moduler, og så hele vejen over til et, til et færdigt Tesla-modul. Morten, hvad er det, man ser lige nu? Hvad er det, der sker med batterier i øjeblikket? For den store udvikling, der sker, dels er det selvfølgelig produktionen af batterier. Det bliver mere og mere præcist. De bliver bedre og bedre til at styre, hvordan de ligesom får konstrueret de batterier. Men temperaturstyringen, tror jeg, den, det er nok den, vi kan se, at den er. Jo bedre over tid. Jo mere kan sige, ensartet batteriets det er, jo bedre kan det jo styre ydelse og ladning osv. Og så, så jeg tror, at sammensætningen af batteripakken er nok den, der, er, der vejer mest. Så den her termostyring, den, den er ikke helt uvæsentlig? Den er meget, meget vigtig. Lad os prøve at springe til det, den her video handler om. Jeg har jo solgt den her video lidt hårdt på, at sådan her, når vi har talt, når man har set den her video til ende, så er man klar over, hvordan man får et, et, et traktionsbatteri til at holde 2 millioner kilometer. Og det er måske, det, det er strakt til max. Eller hvad, hvad, hvad tænker du, Sølve, kan man det? Det kan nok lade sig gøre. Det, ja. det tænker jeg godt, det kan. Det er så bare et spørgsmål om, om resten af bilen holder til de der 2 to millioner kilometer men, men jeg tænker godt, at kemimæssigt så kan man godt strække et batteri til 2 til millioner kilometer lige, lige inden vi gik i gang med at optage her, der, der lavede du en meget sjov sammenligning, Morten. Det der med, at at man kunne på nogle områder, så kunne man sammenligne det med en toppakning eller en turbolader eller et eller andet i en, i en fossil motor. fossilmotor. Ja, for jeg tror, at det vi skal tage fat i, når vi snakker 2 millioner kilometer på et batteri, det er definitionen af, hvornår er batteriet dødt. Og der har jo i starten, da elbilerne kom, der var det jo en, altså en, frygtelig skæbne, man skulle lide, hvis det her batteri, det skulle få nogen som helst form for fejl. Og som vil siger, at de indeholder mange ting. Vi smider jo heller ikke en motor væk, fordi der går en tændspol, eller der skal en ny dyse til. Motoren kører jo videre, så hvis vi skal se på 2 km, det kan være med mindre udfald, men overordnet set, så kan det understøtte det. Mm. Det, der jo øh, er, er en af de myter, kan man sige, der i hvert fald er, det er jo det der med, øh, hvis man for eksempel DC lader meget sølve. Hvad, hvad tænker du, har det, en, har det nogle gange på jorden, at du slider mere på dit batteri ved at DC lade det, end har AC lade det, altså langsomt lade det? Ja, altså øh, både og, fordi øh, man kan sige, som, som Morten var inde på, har man styr på sin, sin termokontrol øh, af sit batteri, så slider det måske knap så meget, som, som det ellers ville have gjort. Men, men overordnet set, så er der mange undersøgelser, der bakker op omkring, at øh, DC-ladning har en, øh, et, et lidt større øh, slid på, øh, på internt i batteriet end, øh, end langsom AC-ladning. Ja. Mm. Men bilen, det er jo den, der styrer en DC-lader, når man sætter den til Det er jo det, man typisk oplever, det er, at hvis den er kold, for eksempel, så lader den jo ikke godt. Men det er også konkurrenceparameter. Mm. Så nogle gange kunne man godt forestille sig, at en producent gerne vil overgå de andre, og måske gå lidt på kompromis. Der, der står jo en Audi her. Ja som øh, er, er tæt på at være en, en ladekonge. Øh, altså, jeg har ikke lykkes at, med at pikke den på mere end 256 kW. Og det er lidt fesen, for jeg har set andre på YouTube være op omkring 280. Ja. Er, er, det, noget, er, er skær det i dine ører, når du hører det? Men, nej, Nå? Men, men jo, det gør det jo. Fordi øh, i mit blødende hjerte, så vil jeg jo gerne have bilen til så lang tid som muligt. Fordi jeg er nær i Nordjyde, mm. øh, og jeg sætter jo pris på, at der er nogle biler til. Når mit bilbudget, det passer. Så vil jeg gerne have, at du være. Det er sagt. Når vi snakker batterikemir, så har det jo rigtig, rigtig meget at sige i forhold til batteriets holdbarhed. Solve, jeg ved, det er dig, der har lavet sådan en gang Jørgen Klevin for voksne her. Ja. Jeg kan se, der er noget kemisammensætning her. Kan du ikke prøve lige at forklare, hvad er det for en hurtig oversigt, vi har? Jo, det jeg forsøger altid med det her, når vi snakker batterier, det er at få sådan lidt en... Den er et overblik over de kemier vi nu har det der eksisterer vores hvad de hedder fordi man, man hører hele tiden NMC og LFP og NCA og så videre, så, videre, så videre hvad er det man mener når man siger det vi snakker lidt energitæthed og øh, der kan lige altså, det, der sker jo meget, meget hele tiden øh, tallene skulle måske lige øh, pumpes en lille smule i i dagens og, og det de stiger der. altid ikke også jo de, ja. de stiger ja. som regel altid og så det som vi og lad os lige øh, få det energitætheden det er vel hvor meget strøm kan man komme på hvor lidt vægt lige præcis ja. hvis vi har et øh, AA batteri hvor meget power kan jeg putte ind i det ja og det er klart, jo mere man kan prøve i, jo længere rækker vi det i sidste ende. Ikke? Lige præcis. Og øh, samme med øh, vægt, kan man sige, fordi et batteri, det, det, vejer jo en del, når det hænger under bilen. Kan man sige, ikke? Så, så, det, som jeg også bruger det her en hel del til, det det her med, at øh, som, tema temaet også går ud på, på, i dag, kan vi få batteri til at holde. Og det er at snakke øh, ladecykluser. Hvor mange ladecykluser har vi på de her øh, forskellige kemier? Der er primært tre kemier, jeg synes jeg sådan lige er faldet over. Der er en NMC, øh, det er den midterste der, nickel, mangan kobold, det er den man ser i rigtig mange biler, ikke også? Ja, det gør man. Og, og så er der en øh, nickel, øh, den med aluminium i, ja. det er jo blandt andet det man ser i de vilde og voldsomme Tesla plat udgaver, for eksempel. Ikke? Ja. Og der har jo ikke ret mange øh, ladecykluser i sådan en. Nej, det er der ikke. Og det er der rigtig, rigtig mange, der undrer sig over, hvorfor man kun kan lade sådan en 500 gange. Fordi sammen de 500 gange nu x antal kilometer, nu mm. man kan, man kan køre i bilen, jamen så dør det ret hurtigt. Ja. Men det er så der, at batteriproducenterne og bilproducenterne, de, de, gør noget smart, at man lægger en buffer ind, sådan at man ikke udnytter 100% af batteriet hver gang. Og så på celleniveau lader man ikke cellen 100% op, lad os sige, at jeg kommer hjem om aftenen, og jeg sætter stikket i min bil, og jeg har 30 og jeg lader den op til 80 for eksempel. Ja. Det er ikke en ladecyklus. Det er ikke en ladecyklus. Og derfor at der er bilproducenter, der anbefaler, at man kun lader til for eksempel 80 for ikke at tage en hel ladesyklus. Og når du ikke tager en hel ladecyklus, så kan du måske gange det her med 2, 3, 4 og så videre. Okay. Allernederst. Yes. lithium iron phosphate. Det er det hot topic, det er det alle de taler om i i dag, LFP -batterier. LFP -batterier. Ja. Og det. det er det man ser for eksempel i de mindste Teslaer og i mange kinesiske biler og så videre, ikke? Lige præcis. Og, og det er typisk på grund af at den energitæthed der ligger lidt lavere end vores NMC batterier Ja, de, de ligger vel sådan jeg er ikke særlig god til procentregning, men, men det er sådan en, en tredjedel under en NMC. Ja. Og det er simpelthen fordi der ikke er kobold i. Ja. Fordelen med de her batterier, det kan jeg jo se, at for det første, så kan de jo holde rigtig længe. Ikke? Rigtig længe, ja. De er så nye, kan man sige, at nu er der spørgsmålstegn der. Der er nogen, der sætter tal på 5.000. Nogen siger 7.000. Morten, vi skal lige have dig lidt på banen også. Man skal have den her bil til at holde 2 millioner kilometer. Vil det kunne lade sig gøre på et LFP-batteri, og vil det også kunne lade sig gøre på et NMC-batteri for eksempel? Altså, som udgangspunkt, så har LFP de bedste forudsætninger. Mm. Øh, fordi at øh, bliver det behandlet ordentligt, og det er produceret korrekt og styret korrekt, så vil det måske hedde 4.000 ladecykluser. Ja. Det bliver til ret mange kilometer. Men jeg vil på ingen måde udelukke, at et NMC også kan løse den opgave. Hvordan behandler man så sit elbilbatteri rigtig godt? Ja, det er jo der, hvor vi skal tænke det måske lidt anderledes. i øh, i ens hverdagsmønstre. mønster. Mm. Altså man skal måske ikke øh, være klar til en impulsiv tur til Hamburg, men nærmere sådan nøjes med at lade efter behov i den lidt lavere ende af spændingsniveauet. Så det du siger, det er, at, at selv et NMC-batteri, hvis man kun lader det, lad sige, til 30-40 procent. Det er nok det, der skal til for at nå 2 millioner kilometer. Men så vil du det. Det vil jeg sige ja til. Ja. Altså, jeg kan jo kun tage udgangspunkt i øh, vores eget forbrug derhjemme. Vi kører ikke så forfærdeligt meget hjemme hos os. Så vi vil typisk have et forbrug på maks 20 procent point dagligt. Ja. Så der kunne vi jo godt ligge mellem 10 og 30, for eksempel. Det ville være fint. Det skal dog nævnes. Til ligning over tid, så vil det være relevant, at man med jævn mellemrum lige kører en hel cyklus. Jeg vil undgå at lade den blive ved 100 i en 2-3-4-5 dage. Mm. Jeg vil lade den op og bruge det igen. Men det styringen har brug for at se enderne også. Så er der jo det der med, at de her LFP-batterier, får man jo altid at vide, at de skal helst lades til 100. Ja. Men, men, gælder det så også, at man skal helst ikke for den stå på den Thailandstur med 100 Ja. Så den har heller ikke godt af at stå der? Der er altid nuancer i det der. LFP, den siger man, den har knap så skidt af at stå derop som NMC, men det er ikke godt. LFP kan have et behov for, for regnearkets skyld at komme til 100. Men generelt så har det på samme måde i den lave ende. Best case scenario, så var LFP'en også. Den har det også bedst mellem 10 og 30 for eksempel. Yeah. Men det er... Grunden til at man lader den til 100, det er, som jeg forstår det, det er for at kalibrere. Altså den ved hvor meget strøm der egentlig er på batteriet. Yeah. Og vi får en korrekt angivelse af rækkevidde, og måske også når vi snakker selve balancering. At den har det bedste forhold til at vedligeholde en eventuelt unuance i batteriet. Er det vigtigt? Ja. Yeah. Hvorfor? det er guld. Det gælder temperaturer, det gælder cellespændinger, det gælder det hele. Og det vil sige, når, når, batteriet er blevet brugt nogle gange, og man ikke får lavet til 100, så kan der opstå den her celleforskel, eller hvad? Ja, det kan der, være. Ja. Det er også værd at vide. Så, så en gang imellem, så er det altså vigtigt at køre den op til, til de 100 procent. Hvor skal man gøre det? jeg vil sige, at hver, hver tredje uge, så kører den op til 100 procent. Lad den stå natten over, og så bruger den igen. Vi kommer til noget, som ser meget tavleagtigt ud nu, men det er ret spændende, og der er specielt én linje ved den her tavle, jeg synes er rigtig interessant. Alt det, der bliver taget op her, det er, hvis man lader batteriet til 100% hver dag. Sølv, jeg ved, det er dig, der ligesom har stået for at trække det her data ud. Hvor, hvor stammer det her data fra? Jamen, de her data, det stammer egentlig fra erfaringer. Jeg har på rigtig mange bilmærker indhentet data på, hvad, hvad kører man egentlig med af buffer i de her battericeller? Ja. Fordi vi ved, at, og det er hovedsageligt NMC-celler, vi ved, at en, en typisk NMC-celle kører med en topspænding på, på 4,2 volt, og vi ved også godt, at det, det er typisk i toppen, at vi, vi slider på, på batteriet. Så jeg har været interesseret i, hvad, hvad, hvad gør producenterne? Hvad lægger de i batteriet som, som sikkerhed? Ja. Og, og, det er jo, jo folk lige at, måske med far for at gentage sig selv lidt. Høj spænding, høj varme, det er det, der slider, ikke? ja. ja. Og jo mere strøm der er på, jo højere spænding. Ja, ja godt. Præcis. Så har jeg kigget på, og, og det er meget generelt for, for alle de biler, uanset om vi, om, om vi nævner tyske biler eller asiatiske biler eller kinesiske biler, øh, når de kører med en helt standard NMC-celle, øh, så ligger man typisk med en topspænding på 4,15 volt. Det vil sige, at øh, der er altså en noget af den her celle, man ikke udnytter. Ja, og det vil sige, at topspænding, det er, når bilen skriver 100%? Ja. Okay. Det vil sige, når vi inde i bilen kan se, at nu er den 100% opladt, så er den rent faktisk måske kun 95% opladt i BMS'en. Ja. Fordi man har lige en 4-5% i toppen, der ikke bliver brugt. Og det er det, vi kan aflæse direkte af data, vi kan trække ud af bilerne. Okay. Så. Hvis vi lige hurtigt skal decifrere det, der står her. Yes. Hvis vi så går til kødet, det er vel den her del hernede? Ja. Hvad er det, du har gjort op her? Det, jeg har gjort op her, det er, at øh, hvis vi har en, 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 en helt almindelig elbil, der kører 400 km på en opladning, øh, og NMC-cellen kan lades øh, 2.000 gange til 100%, øh, til 100 ja. jamen øh, så har vi øh, de her øh, 800.000 øh, km øh, i den her elbil. Og det er ved at lade til 100% hver dag? Det er ved at lade til 100% hver dag. Så er det sådan, at hvis man sænker spændingen med topspændingen fra 4,2 til 4,1, altså 0,1 volt, 100 millivolt, så fordobler man sine ladecykluser. Det vi typisk ser, når vi trækker data ud, det er, at bilen rent faktisk, når der står 100%, er opladt til 95-96% ja. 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 deromkring. Og den anden interessante data, vi læser ud, det er, hvad er cellespændingen? Og der læser vi over en bred vifte, at øh, vi ligger på cirka 4,15 volt øh, i cellespænding. Så det giver os en buffer, og det giver os nogle, øh, nogle gratis ladninger, kan man sige, fordi de, øh, de bliver en halv gang højere. Så det er det med bufferen? Det med bufferen. 1,2 millioner øh, kilometer. Og så er det bare for sjovt at tage et eksempel, hvis nu vi har en elbil, der har en øh, lang rækkevidde, og vi kører 500 kilometer med bufferen, jamen så er vi oppe på 1,5 millioner kilometer. Ja. Vel at mærke, hvis vi lader den til i instrumenteringen 100% ja. hver dag. Hvis man så gør, som du siger, Morten, ja. lader den til 30% hver dag, så begynder det jo at se rigtig optimistisk ud. Ja. For kan vi nu lægge bufferen en tand længere ned og ja. få endnu flere ladecykler sig på, og kombineret med lidt behandle den pænt med hensyn til kulde og varme osv., og så, så begynder din påstand jo at give mening. 2 millioner. Det vil jeg sige ja til. Og du siger, det der med kulde og varme, der er også lige noget, vi skal have afklaret. Hvis en elbil står i minus 20 grader for eksempel, bare parkeret, tager den skade af det? Nej. Hvis ikke den bliver brugt, og den ligger i sin komfortzone med hensyn til spændinger, så tager den ikke skade. Og i komfortzonen vil det være sådan at være 30 procent? Det vil være cirka i midten 30-50 procent. Hyppigt eller dokumenteret øh, fra producenten siger de, at hvis den skal langtidsopbevare, så, så skal den have lidt lille smule mere end 30 procent. 30-50-60, det rammer helt perfekt. der hvor problemet kommer, og det tænker jeg, det er aktuelt, det er, når vi skal bruge den i de temperaturer, mm. der skal man nok lige uh, være lidt tålmodig. Og det er du nødt til at, lige, lige, at forklare ganske kort. Høj ydelse, kulde, det hænger ikke sammen. Nej. Vi kan forvarme enten med laderen i, temperere bilen, ligesom vi kunne i gamle dage med et oliefyr osv. Så, så har det jo så har det det glimrende i kulde ja. også. Dansk klima, det stikker jo ikke så meget af i de retninger der. Nej. Det passer ganske fint. Så det er godt til elbiler? Det er det. Her til allersidst. Så øh, Morten, nu står vi jo her med alle de her forskellige øh, batterier. Jeg har, jeg har et spørgsmål. Det der med ens kørselsmønster, og der tænker jeg primært på altså hårde accelerationer og sådan noget. Slider det på batteriet? Jamen jeg tror, det er vel samtidig med en, en turbolader, det kender de fleste. Øh, hvis vi skal forbi, vi skal overhale, vi skal sætte i gang, så selvfølgelig brug bilen, som den er lavet. Men det giver sig selv, hvis man har overdrevet brug af hård belastning, eventuelt i lidt kolde temperaturer eller i starten af kørsels, jamen så vil det slide tilsvarende hårdt, som en turbolader. Jeg tror for, at den her video ikke skal blive for lang, at vi stopper den her, men øh, lad mellem 10 og 30 procent, hvis det er en mulighed, og du har planer om at beholde din bil i 2 millioner kilometer, og så kan man jo så spekulere på, om resten af bilen kan holde så lang tid. Jeg kan godt være lidt i tvivl på bilens vegne, men altså, kunne man købe en bil uden batteri, så ville det måske være måden på det. Jeg håber, du fik noget ud af den her video. Sølve og Morten, tak fordi jeg måtte komme igen. Altid. Og jeg er ret sikker på, at vi kommer til at lave noget mere på et tidspunkt. Hvis du kan lide flere videoer om elbiler, så tjek den video, der er lige hernede. Herover, hvor jeg står med piu piu pistolfingre, der kan du trykke, hvis du gerne vil være gratis abonnent af min kanal. Husk at passe godt på dig selv og hinanden på YouTube, og tal pænt i kommentarsbordet.